Gå væk! Jeg skal have noget hjælp! For helvede! Ej, for helvede, det gider jeg sgu da ikke, mand! Må du stoppe? Jeg gider ikke have din hjælp, hvad du forstår, mand. Hey, ja. Hey, wow, lav honningkrukken. Lav den, hvad? Du lærer hurtigt dansen, hvis du bare vil lytte. Nu brækker jeg den ned her styk for styk. Lad som om du under venstre arm holder en